Velkommen til God Appetit, hvor vi hver dag laver en sund og velsmagende hverdagsret. Og velkommen til dig, Michelle. Det er dig, der har taget kur med her til eftermiddag. Og hvilken ret har du købt ind til? Jeg har købt ind til min helt almindelige salat, eller min salat, jeg plejer at lave, som bygger meget på frugt og grønt. Og jeg har blandt andet taget appelsin og mango med, og så bygger jeg det med iceberg og peberfrugt for at lave noget grønt. Ja. Det lyder skønt, men hvad vil du gerne have, at vi skal gøre ved den ret? Gør den lidt sundere. Den er lidt usund med det der creme fraise. Hvad er der usundt i den? Creme fraisen synes jeg godt, den kan gøre det lidt fed. Ja, jeg har et godt alternativ, og jeg er sikker på, at vi godt kan lave den her ret en del sundere. Så skal vi ikke bare se at komme i gang med at lave noget? I God Appetit vil vi give dig ny inspiration til sund aftensmad med masser af god smag. Vi tager fat i de der små hverdagsretter, så vi alle sammen render rundt og laver det hjemme. Hver dag får de to gode venner Christian Bitz og Claus Holm besøg af en ny gæst, der har købt ind til en helt almindelig dansk hverdagsret. Hvad har du taget med til os? Nu er det op til ernæringseksperten og kokken at skifte gæstens råvarer ud, Vi skal have flere grøntsager i, og mere smag. så der kommer nyt liv og sundhed i indkøbskurven. Hvad skal vi gøre ved den ret? Den skal I lave sundere og mere moderne. Det er lige os. Så kom med i køkkenet og lav mad med Bitz og Holm i God Appetit. Michelle, du har allerede fortalt lidt om, hvad du har købt ind til her. Jeg bliver nødt til lige at stille et enkelt spørgsmål til den her. Ja. Hvad er det dip mix? Ja, Hvad bruger du den til? det er til dressing til salaten. Ja, altså, det er jo noget, man normalt bruger til chips, er det ikke korrekt? Jo, men jeg synes, den smager godt, og det var nemt at lave lige til salaten. Og den tager den grimme smag af grøntsager, eller hvad? Nej, egentlig ikke. Den gør det bare lidt mere frisk, synes jeg. Egentlig. Ja, godt. Jamen, Claus, skal vi ikke lige få kigget ned på den her? Jo, jeg er klar på det der dip. Hvad siger du til det, Claus? Jamen, jeg kender godt det, jeg er helt vild med. Jeg synes, vi skal tage kyllingen til at starte med, ikke? Læg den der. Yes. Jeg kunne godt tænke mig at lave noget. Jeg tænker, vi laver en wokret i dag. Ja, En, dejligt. der strutter. Og hvad skal der i wokretten? Så er noget mango her, og nogle peberfrugt, og de der, det hedder æbler. Det er æbler, Claus. Ja, og så tror jeg... Skal vi tage peberfrugten også? Ja. Vi skal have noget kål. Der er ikke noget så godt som kål, det er ikke, hvis man lige snitter det fint, og så ned i din dejlige wokret her. Præcis. Så flytter vi den her. Skal vi lige flytte den her? Jo, og så skal vi også have lidt mere fylde, tænker jeg ikke? Vi skal have 2 ægte bitsbaskere. Jeg synes, vi skal have det der halløj, ikke? Noget perlebyg her. Så bliver du glad. Jamen, det er jo her, hvor vi får masser af kostfibre, og det jeg så godt kunne tænke mig at gøre med sådan en klassisk salat, hvor det kunne også være fuldkornsris i virkeligheden, det er, ligesom man også gør i Asien, vi blander det op med æg. Så vi laver simpelthen en æggepandekage, og så blander rundt med de her perlebyg og nogle blåbær. Altså, det er ikke meget godt ud, det her, Claus? Jeg synes, det bliver... jeg synes, det er vildt lækkert. Og det, der jo egentlig er udgangspunktet her, det var din ret, Michelle, som var de her kyllingfiléer, som vi har bevaret. Ja. Og så var det den her salat med mango og æble. Og så din creme fraise dressing. Ja. Ikke jordens sundeste ret, men trods alt nogle grøntsager. Så på det her sundhedsbarometer, som jeg har udviklet til programmet, som egentlig bare er lidt ligesom man giver stjerner til film, så giver jeg gulerødder til retter. Og din ret, den får 2 gulerødder. Mere kan det altså ikke blive til. Nej. 2 små gulerødder, vil jeg endda sige. Men der var jo trods alt nogle grøntsager. Og nu er det så vores kan man sige, mission at gøre den endnu sundere, så vi kommer op på nogle flere gulerødder. Ved du hvad, jeg tror, jeg vil tage kyllingen og mangoen, og så hoppe over til mig selv og begynde at lave noget derovre, ikke? Det er en god idé. Lad os komme i gang med at lave noget mad. Det, jeg forventer i dag, det er at lære noget nyt og noget sundere mad. Nu, når man er ung, så er det bare nem mad og noget hurtig mad. Så er vi i gang her. Her skal vi simpelthen have kogt det her lækre perlebyg, som vi skal have brugt til vores fantastiske kyllingevok. Det her, det er helt lækkert, vanvittigt dejligt, sund mad. Så det tager vi herover den her lille bitte gryde. Og det skal simpelthen have pænt længe, 18-20 minutter ned i her. Sådan der. Og så gør vi det, at vi lige tager lidt salt her, og en lille smule peber ned i her. Og en chat af det her gode rapsolie her. Sådan der. Whoopsie. Og grunden til, at jeg putter rapsolie i og lidt salt og peber allerede nu, det er, fordi jeg vil gerne have noget god smag. Og der er rigtig mange mennesker, der ikke kan lide det her perlebyg, fordi de tænker, det er kedeligt at spise. Men hvis som udgangspunkt giver den noget smag til at arbejde med fra starten af, så bliver det vanvittigt godt. Man kan også gøre lige sådan her, hvor jeg lige står og kigger og tænker, har jeg ikke noget rosmarin? Og det har jeg. Så tager jeg lige sådan en her. Og det kunne være dill, rosmarin, persille, du bestemmer selv. Låg på og lad det til at stå og koge. Sådan der. Og nu er den her simpelthen, nu har jeg sat min perlebyg over. Så er det dig, gamle dreng. Jamen, inden jeg lige snitter grøntsager til Claus' wok, så vil jeg lige tale lidt om blåbær. For de skal jo den her salat med perlebyg, som Claus lige har sat over. Og der findes jo forskellige sorter af blåbær. Det her er sådan et helt klassisk blåbær. Det, som man faktisk kalder for et amerikansk blåbær. Og det, som jo, kan man sige, nu har der efterhånden været talt meget om de her blåbær, men det, der er med de her, den amerikanske sort, det er, at den er fuldstændig bleg indeni.
Og grunden til, at de her blåbær har været meget hypet sådan rent sundhedsmæssigt i mange år, det er faktisk på grund af det blå farvestof. Og det er der også ikke så meget af i de her amerikanske blåbær. De gammeldags nordiske blåbær, som er meget, meget svære at få, de er jo så dem, der typisk har sæson, når de har her i slutningen af august i virkeligheden, sensommeren. Altså der har vi de nordiske blåbær, som også vokser vildt. De er fuldstændig blå hele vejen igennem. Og derfor vil man også tro, at de måske er sundere end de her blege blåbær, som man også kalder for mosebølgebær. Det er ikke sikkert, at de er det, fordi det er der ikke nogen videnskabelige studier, der kan dokumentere. Men hvis man spiser blåbær for sundhedens skyld, så skal man måske vælge de nordiske, når de nu har sæson. Der er altså ikke noget galt med de her lidt blegere amerikanske blåbær, men der er ikke så meget smag i dem. Men altså, det er det, vi kan få lige nu, og det er det, vi bruger. Så sådan er det. Jamen, så står vi her i mit dejlige lille køkken. Du står lige bagved mig, så altid tryk. Vi skal lave kylling, og det skal være wok, og det skal skæres ud super tyndt. Og det skal i sådan en fætter her. Den tager lige her. Det her, det er verdens fedeste wok. Den koster ikke en penge. Den skal simpelthen have så meget farve hernede. Og hvis det jo sortere den er, jo bedre er den. Sådan der. Den er helt bleg, Claus. Ja, den bliver sort, Christian. Det gør jeg nu. Og jeg har boet i Egypten, så jeg ved, hvad jeg snakker om. De skal være knaldsorte, mand. De er virkelig gode. Og den koster ingen penge. Og grunden til, at det her wok er lækker, det er høj varme, masser af smag på, masser af knald. Og det her kan komme hele vejen op. Man kan få sådan nogle wok, hvor det bare ligner noget her døgn. Men nu gør vi det her, at vi lige skærer den her tyndt ud. Og vi bruger sådan en bred kniv her. Det kan jeg enormt godt lide. Så får vi sådan nogle pæne skiver her. Og vi kører busninger til. Sådan her. Der. Kan I se der, hvordan det kører? Sådan her. Og man kan også godt, et godt trick, det er, hvis man virkelig vil have det super, super tyndt, og man skal lave sådan en wokret her på under 2 minutter, så lige smide den her i fryseren, og så skære den ultra tynd ud, ikke? Og så skal alt være gjort klar. Nu har jeg gjort det her, at jeg lige har strimlet det her, og man kan sige, hvis man ikke er til strimlet kød, så kan man også skære det ud i tern. Så gør jeg lige der, jeg lige knuser et hvidløg, sådan der, for jeg vil godt have lidt ekstra smag i. Og så tager jeg lidt vindukærneolie, smider det på her. Og se lige her, nu er det varmt. Nu er det rigtig varmt. Og grunden til, at jeg bruger vindukærneolie, det er, at det kan tåle rigtig mange grader. Og så gør man lige sådan her. Man skal aldrig nogensinde gøre det, at man bare smider det på. Stille og roligt ned. Jeg ser rigtig, rigtig mange mennesker, der bare smider det her ned på sig. Det skal man ikke gøre, fordi så sprøjter det op på dig. Sådan der. Så kan man vælge at lige gøre sådan her. Og se, man laver lige det her, den står her til at starte med. Og det ryger helt vildt til at starte med. Og det må det gerne. Og det kan også godt finde på at gå i brand. Og så skal man altså lige passe på. Sådan her. Så får det lige ristet en gang. Og nu skal I se her, nu gør vi det sjove her. Nu tager vi lige lidt sesamolie. Sådan der. Og vi tager lidt sojasauce. Sådan der. Og en lille smule oystersauce. Og grunden til, at vi gør det, det er, at vi vil gerne have det ind i kødet. Fordi vi tager kødet af igen på et tidspunkt her indret længe. Så er det, jeg gjorde lige, at jeg slukkede lige for det her. Og det skal I gøre til at starte med, når I står og laver wok. Fordi det går rigtig stærkt. Og vi vil gerne lige have, at den får sådan en lækker lille hurtig skorpe her, som det her. Og så bliver det simpelthen ristet rundt. Er du klar over, Christian, eller hvad? Jamen altså, jeg er jo i gang med grøntsagerne til... Smide nogle grøntsager, fordi så gør jeg det, at jeg tager det her af lige om lidt. Han snakker. Simpelthen, det er så godt, jeg er simpelthen i gang med helt fint snittede grøntsager, og noget af det, som jeg havde med som formål med den her kurv, det var jo for at få erstattet det her icebergsalat, som jeg synes er lidt vandet. Der er ikke meget sundhed i et icebergsalat. Det er altså primært væske, så derfor vil jeg rigtig gerne have noget spidskål ind i det her tilfælde. Det kunne også være andre typer af kål. Der er nogle flere kostfibre, og der er noget mere smag i det her. Så det skal vi have ned i den her wok-ret. Og jeg har lige bare taget bladene af spidskålen, så jeg skåret den der lidt seje stok af ind i midten, og så skærer jeg det bare helt fint her. Når det første væk her, skærer vi det helt fint. Jeg synes, det går god, Christian. Jeg bliver sgu glad, når du står med sådan en kniv, ikke? Kan du huske i gamle dage, der kunne du ikke snakke og skære samtidig med. Det kan du nu. Ja, du kan da begge dele. Ja, men jeg har jo været i køkken længere tid, men jeg synes bare, du gør det rigtig, rigtig godt. Ja, det er smukt. Tak skal du have, Claus Holm. Hvordan går det med wokken derovre? Ja, men nu har jeg jo taget det der kød af, og så snitter jeg lige lidt løg her. Og så gør jeg lige som kineserne. Ja, det er skide sjovt, det gør. Sådan der, så smider vi lige... alle de der kokketricks der. Sådan der. Op med noget løg. Og så tager jeg simpelthen... Og jeg har simpelthen taget... Det kan vi lige vise her. Så har jeg taget kyllingbrysterne af, og det gør jeg simpelthen for ikke, at de skal blive for tørt. Fordi når man er ude i Kinaland, og man får det her mad, så det smager jo noget. Og det er virkelig, virkelig lækkert. Og de tager det også lige af, og så blander man det op igen bagefter. Så nu har vi lige svunget de her løg her. Skal du have lov til at smide noget ned i, Christian? Det vil jeg meget gerne. Sådan der. Kommer der. Og lidt kål. Ja, tak. Jeg er næsten klar med gulerødderne også, Claus. Ja, det er godt. Og imens jeg lige skærer nogle gulerødder, så kunne jeg måske sige lidt om det her neutralt marinerede kylling, som jo, kan man sige, er saltet. Altså, det har simpelthen ligget i noget saltlag, eller rettere sagt, så bliver det
så går der nogle nåle, som kommer ind simpelthen med det her saltlag ind i de her kyllingkød. Og et af argumenterne for at gøre det, det er, at det simpelthen er mindre svært at tørstege det. Det vil sige, når man har det her kyllingkød, som er saltvandsmarineret, så vil det være sværere at stege det helt tørt. Der er jo ikke noget galt med at saltvandsmarinere tingene, men altså, man skal selvfølgelig være opmærksom på, at man betaler for en del væske, altså, som man jo egentlig ikke har glæde af. Det bliver alligevel fordamper væk. Man vil nok opleve, at sådan et kyllingbryst, som er saltvandsmarineret, er en lille smule mere saftigt. Jeg synes godt, desværre, det kan have tendens til at blive en lille smule gummiagtigt. Og derfor vil jeg også til hver en tid foretrække, at man faktisk bruger, kan man sige, kyllingbryster, som ikke er neutralt marineret. Men altså, jeg vil også gerne slå fast, der er ikke noget galt med det, og de er jo rimelig billige. Man skal bare være opmærksom på også, at man betaler altså for en del væske. Så hvis man kan og har mulighed for det, synes jeg, man skal købe noget kylling, som man ved 100% hvad er. Det vil sige, det er 100% kylling. Claus, jeg kommer med... Yes, det er gulerødder. Bare smid mig i her, du. Og her har vi jo sorteret nogle af dine absolut yndlingsgrøntsager på og løg. Ja, og kål. Og kål, og nu slukker vi simpelthen for, at du får lov til at stå her. Jeg vil gerne have, at det her det får noget sprødhed og nogle gulerødder kommer ned i. Så gør vi det, at vi lige lafler de her fantastiske kyllingstykker tilbage ned igen. For de skal kun lige have de her par minutter, så får lov til at stå og trække. Og mens det står der og hygger sig, der er sådan set slukke for det. Så tager jeg lige en lille smule lime. Der er ikke noget, der er bedre, når lige kører noget lime ned i det her. Sådan her. Og prøv at se, jeg gør det her ud over her, så vi får den her sky af limeolie nedover. Sådan. Og så gør vi det her. Flækker vi, og så kommer limesaften. I sidder sikkert og tænker, glemte den ikke limesaften, men det gjorde jeg ikke. Det kommer her, sådan der, og vi kører en til. Og her der skal I endelig ikke spare på det. Det her det er noget af det, der virkelig løfter det op på flere niveauer. Og så er det, at vi tager og kører lidt ekstra soja hernede i. Sådan der. Og vi tager en lille smule af det her sesamolie. I giver det igen. Det er ligesom, når mig og Christian vi går og laver det her mad der, så kan vi godt lide at tilsætte smagen over 2 gange, for får man altså lidt vildere. Halløj, prøv lige at se der, Christian. Dufter altså herligt. Det er helt vildt godt der, mand. Og der er mange, der ser ud og tænker, andre Claus Holm, kan han overhovedet lave sådan noget mad der? Det kan han, det lever jeg af. Det kunne han også. Kunne han også. Sådan der, så får han lige et spiff der, og så kører det. Super godt ud, det der, Claus. Sådan der, så kan vi bare have smagt det til, og så skal det have masser af frisk koriander. Og så noget frisk ingefær til allersidst og lidt chili. Bum. Og det er fantastisk. Det er lækkert. Vi er jo godt. Jeg plejer at putte kokosmælk i, og så bare noget kylling og en helt traditionel pose, man køber med en wokblanding, faktisk. Så det er bare det, jeg laver, og så blander jeg det bare, og så smager jeg det til med noget forskelligt. Og vi er jo altså i gang med god appetit, hvor eftermiddagens gæst, Michelle, der står her, har købt ind til en rigtig dejlig gang kylling og en salat med frugter, og så holiday dip. Det er vi ved at omdanne til en wokret, som Clausen står i gang med. Vi er ved at lave en salat med perlebyg og blåbær, hvor der skal æg i. Og så skal jeg til i gang med en mangosalat. Og du er vant til at spise masser af frugter i dine salater. Men hvordan har du det egentlig med wok? Jeg har det fint, jeg har lavet det et par gange, men det er ikke noget, jeg selv laver i, efter man er flyttet hjemmefra. Der er der for meget, så købes ind. Okay, hvad plejer du at komme i sådan en typisk wokret eller Michelle? Kokosmælk og noget kylling, og så bare en helt almindelig wokblanding fra supermarkedet. En helt almindelig wokblanding, men også sådan en i fryser? Ja. Og hvordan smager det? Det smager jo ikke særlig godt. Der er jo ikke så meget smag i det. Men så må man lave det lidt med noget smag med noget karry og lidt af hvert. Claus, der er ikke så meget smag i Michelles wok normalt. Det er jeg sikker på, at du kan lave om på det, ikke? Det er jo 100 på. Vi står lige her og kører noget perlebyg. Og så vil jeg godt tænke mig lige få dig herover, fordi nu er det jo sådan, at vi skal i gang med at lave en mangosalat. Og er der noget, som kan være vanskeligt at skære ud i et køkken, så kan det være en mango at få mest muligt ud af den. Jeg ved ikke, om du er god til at skære mango ud? Nej, overhovedet ikke. Skulle vi ikke prøve at få Claus til at vise os, hvordan man gør som en rigtig kok? Kan man se mine øjne? Ja. Det er vigtigt. Begge to. Kom med dine, ja, det er flot. Nu skal jeg kigge efter her. Kom med din flotte hånd. Ja, tak. Det her, det er jo en ægte mandehånd. Skal du mærke kærligheden, Christian? Du er så varm? Ja, og det er magi i køkkenet. Godt. Nu tager man en mango. Og når man lægger mangoen, der kan godt være nogen, der sidder ude og tænker, hvad er ham der på? Er han fuld eller noget? Men nej, det er ikke. Jeg er høj på mad. Ligger den ikke fantastisk i hånden lige nu? Det ligger rigtigt. Det ligger helt godt. Men den ligger godt. Jeg har fået at vide, dengang jeg var kokkelev. Nu vender jeg den lige om. Synes du ikke, den ligger lidt forkert? Jo, det er godt. Det føles helt forkert. Sådan der. Hvad er det, du prøver at sige til mig? Det er jo at sige, at Jeg skal skære den ud. Jeg skal ikke stå med den i hånden. Præcis. Og der er også nogen, der siger til mig lige om lidt, nu skal du fortælle det, fordi sådan her, det går ikke. Når den ligger fladt, som den ligger nede i Christians flotte hånd nu, så ligger den lige, og den der ikke er en sten herinde i, som ligger fuldstændig på tværs. Når vi gør sådan der, så rejser stenen sig op, og så går den der vej. Så når man tager sin fine kniv, så kører man ind i stenen. Giver det god mening? Jo. Det er det, man får, når man booker Claus Holm. Så vi lægger den ned sådan der. Sjældent har jeg set så meget begejstring for en mango, men Ja, men det er jo det. Jeg bad jo bare om at skære den. Skulle du ikke bare skære den ud til mig? Præcis, nu lægger man den sådan der, så skal man ikke skære den i hånden der, men nu kan man lægge den sådan her. Og så gør man sådan her. Prøv at tage din kniv, Christian. Ja, tak. Og så sådan cirka i midten, lidt over midten, så skærer man ind. Prøv at se der, hvordan det kører. Stille og roligt ind. Voila. Pas på dine små fine fingre.
Prøv at se Christian Bitz uden at skære ind, og så vender vi den om. Så vender vi den om, ja. Og så gør vi sådan der. Sådan der. Og lige over her. Voila. Hvad siger du, Michel? Det er det trylleri for åben skærm. Ja, og hvad gør vi så? Ja, så er der sådan en her. Prøv at se. Det her, det er jo sten, der ligger her. Ja. Er vi enige om det? Lige hen, ja. Så kan jeg mærke den jo. Ja, tak. Så gør man sådan her, så stiller man den simpelthen op, og så ved man, at stenen den er sådan lidt oval. Vi skal rundt om den her. Ja. Så ruller mig lige der. Kan du se det? Og på den anden side. Så har vi faktisk kun det her tilbage. En mangobåd. Ja. Havde man haft en stor mund, så kunne man putte den ind, og så kunne man sutte på den. Det skal man lade være med. Du har en ret stor mund, kan Ja, men jeg tror ikke, jeg kan have den. Det er jo en sjov udfordring. Ja, det kunne jeg godt være. Vil du prøve? Nej. Men det her, det kan man så lægge op i en gryde med lidt vand på, lidt sukkervand og lidt mynte. Og så kan man koge den stille og roligt af, så kan man skrabe den, og så har man faktisk sådan en lille, hyggelig mango-chutney. Det kunne se, det kom bag på dig. Det lyder lækkert. Den har vi nemlig ikke gennemgået, den der. Kan man komme vodka i den? Det kan man, og man kan godt prøve at se. Men jeg er nødt til lige at vise, prøv at se, hvis man kommer til at køre ind i stenen. Se, kan du se det? Ja, så er den rod. Ja, det er jo mega rod. Ja. Og prøv at se her, derinde i. Og det der, den der sten der, det smager ikke godt. Nej, nu skal jeg altså i gang med at lave en mangosalat, Claus Holm, for ellers bliver vi ikke færdige. Ja, præcis. Men jeg kan lige vise dig sådan et trick der, så kører man ned med skinnet der, sådan der. Ja, Så kører det, kan du se det? det kan jeg godt se. Jeg kan lige hjælpe dig lidt om med det. Det må du gerne. Det her, det er meget nemt. Har du normalt, spiser du tit mangosalat, Michelle? Ja, egentlig tit nok, ja. Ja. Og så det er jo tosset godt at spise det her, ikke? Og det, ved du hvad, det er simpelthen, jeg elsker simpelthen at bruge det med. Hvor det kører? Sådan der, Claus. I dag der skal vi jo altså lave en lidt mere enkel mangosalat. Det bliver jo altså super lækkert, det her. Den skal sådan set bare have en gang koriander. Det er mynte, det her. Den skal have nogle koriander, og den skal have noget mynte. Og så får den en lille smule rødløg på toppen. Og det er sådan set bare det, for at holde det så enkelt som overhovedet muligt. Også så, kan man sige, så autentisk. Det er jo det klassiske asiatiske køkken også her, hvor vi bruger ikke så mange råvarer, men det vi bruger, de er rigtig gode og rigtig velsmagende. Bruger du tit koriander? Det er jo sådan en grøntsag, der deler lidt... Nej, aldrig. Har du smagt det? Nej, der er heller ikke. Vil du ikke prøve at smage lidt Jo. koriander? De er lige her. Værsgo. Jeg synes jo, det er fantastisk. Jo. Frisk. Det der, det ligger bare. Friskt. Altså, det er ikke lige min smag, men jeg tror, det kunne gøre det godt. Koriander, det er lækkert. Ja, jeg er så også vild med det. Du snitter simpelthen så fantastisk. Ja, tak, men skal vi også have chili i? Det synes jeg. Og så skal vi have lidt rødløg i også. Skal jeg hjælpe dig med det? Det må du gerne. Hvis du lige lapper det her, så kan du have en lille smule chili. Ja, tak. Og prøv at, når du står derhjemme, Michelle, og tænker, jeg kan ikke lide rødløg, eller jeg kan ikke lide den anden, så finder du bare noget andet. Det, der er gode ved det her, det er at prøve at tilsætte nogle forskellige smag sammen. Fordi mangoen er jo sød, ikke? Og det er rødløgn også, ikke? Men den er også en lille smule bitter. Ja. Så får den skåret vildt tyndt ud, ikke? Og derude, I sidder nok og tænker, hey, vi er også med, og vi vil også have en fest. Og det får I. I kan også bruge forårstrøg, asparges. I kan bruge alverdens ting at sige i den her mango-ret. Og det synes jeg er super godt, fordi mango, det kan godt blive sådan en frugt, som kun fås, når man er sydpå. Men prøv at bruge den i mad derhjemme, ikke? Og for eksempel også bruge den med sort peber. Det er helt vildt. Den er jo også ret sød. Altså, det betyder også, at indholdet af frugtsukker, det er relativt højt. Så jeg vil sige, det er meget godt at blande det med nogle andre lidt mere bastante råvarer og ligesom altså begrænse indtaget, så man ikke bare sidder og lapper det i sig, fordi det er jo frugt. Ja. Og specielt til aftensmad vil vi gerne have lidt flere grøntsager, men det er en god smagsgiver. Også for at spare lidt på nogle andre elementer, som man kunne bruge for at gøre retten sød, ikke? Godt fifte, at jeg lige give den en gang peber. Og så gik kokken. Ja, det er bare fordi, jeg lige give en gang peber. Det står lige over dig. Tænker, det kunne du godt gøre. Det kan jeg Jeg var lige over, fordi vi skal jo snart til at lave noget andet også, Christian, ikke? Jo. Vi skal til at lave en af dine klassikere. Ja. Men vi laver selvfølgelig den her færdig først, ikke? Men hvis det er nogen, det ved I ikke derude, men Christian han er enormt god til at lave ægpandekager. Han laver det hele tiden. Og jeg elsker simpelthen, når jeg lige er over for en frokost, og du lige laver den der lækker ægpande og lidt kål på toppen og lidt din sojaristede nødder, ikke? Ved du hvad? Så bliver jeg jo glad. Så er det lige før, jeg bliver vegetar og tænker, jeg elsker dig, Christian Bitz, når du laver frokost til mig på den måde, ikke? Det bliver jeg sgu så glad for, ikke? Og jeg kan huske første gang, vi lavede den. Det var sådan lidt, vi tænkte, vi skal lave den nye sandwich overhovedet, der findes. Skal du huske det? Den brødløse japaner kaldte du det. En brødløs sandwich. Jeg kan godt lide, at man kan bruge sådan en æggepandekage. Nu bruger vi den så i dag i en salat for at få lidt flere proteiner og lidt mere mæthed. Og man kan også bare bruge den netop med en rest af noget kål, for eksempel i morgen, når man har lidt kål tilbage. Det er jo fantastisk. bare meget Prøv lige at se her, nu kører vi, det her er jo en ægte Bitzbasker, ikke? Masser af frisk krydderi. Det her, det er et maleri. Det er dejligt. Er det ikke det? Jo. Skal vi gå over og få lavet den der fantastiske ægpandekage? Det tror jeg bare, vi gør. Så kan du stå og kigge på den her mens. Og det, jeg har sat klar til dig. Der er en pande, du ved, jeg er en ægte pony. Det er dejligt. Så kan du få lidt olie her. Fordi det, der er vigtigt, når man laver en æggepandekage, det er jo simpelthen, at panden den er godt varm, når man går i gang. Du kan få den store, der står der. Ja, jeg tager bare den her. Det er fint, jeg har fået en lille pande.
Og når panden ikke er større end det her, så skal den ikke have meget mere end et æg. Det er meget afhængig af, hvor stor panden er. Men jeg kan godt lide, at æggepandekagen den er helt tynd. Og så skal der bare slås et æg ud her, når den er rigtig godt varm. Og når den så er varm, og ægget er på, så skruer man fuldstændig ned. Man kan jo også, der er mange, der spørger mig om de æggepandekager, kan man lige piske den, eller gøre et eller andet, sådan, så den bliver mere jævn. Men jeg synes, den er så smuk, og den bliver rustik. Og nu vil jeg vise, hvor smuk den kan blive. Du kalder salaten for et maleri. Det her bliver mit maleri, Claus. Ja, men det er... Jeg har fulgt dig igennem mange år. Vi er gode venner, tænker jeg. Og jeg kan huske, dengang vi lavede mad første gang, der var du en novice i et køkken. I dag er du en sand mester. Jeg laver den bedste. Nu roser vi hinanden. Nu det er det, man kalder ananas i egen juice, tror jeg. Ja, det kan vi godt lide. Sådan der, ud på... kommer herover. Så skal man egentlig bare lige have den fordelt ud her. Sådan der. Går det, min ven? Det går dejligt. Sådan der. Det er smukt. Så skal den egentlig bare stå her og hygge sig ved helt lav varme, og så kan man lige vende den på et tidspunkt. Sådan der. Jeg vasker lige fingrene her. Claus, skal du lige vise æggepandekagen en gang til kameraet? Skal jeg vise det til kameraet, det her? Det er jo mega flot. Jeg laver perlebyg. Ja. Er du okay for det? Ja. Og det her perlebyg, det har vi jo kogt. Og vi har lige ladet det dryppe af, og så smider vi det her over i en... Jeg tager lige her, så vi kan se det her, vi kan vise det her på komfur her. Sådan her. Så smider vi lige heroppe i. Sådan der. Og et rigtig godt fif her, Christian, det er, når de står her dampende varm, så er det godt at smide de der blåbær ned i nu, så de får lidt der aroma og lidt salt og noget peber og noget olievedike. Ja. Og så knalde lidt op på toppen, ikke? Så jeg gør lige det, at jeg giver den lille smule det her. Sådan der. Det er en lille smule olivenolie. Ja, det vil jeg egentlig gerne. Det behøver ikke at blive skåret ud eller noget, men er det Nej, ikke bare på. Og så gør vi lige det frække her. Vi lige tager lidt af saften fra kylling. Prøv lige at se der. Så hænger retten jo sammen, ikke? Halleluja. Sådan der. Sådan der. Og så blander vi det perfekt. Sådan der. Og så skal det lige have lidt salt og lidt peber her. Og det er sådan en ting, du godt kan... Det kan være, at man sidder derhjemme og tænker, det var da et underligt sted at anrette på et brandvarmt komfur. Men prøv at høre, det er jo lækkert, og de står her og være lidt i synk med både komfur og sig selv, ikke? Så nu går vi lige herover på min position, som er her. Det er jo mit køkken. Og her, der kan man simpelthen give den så meget gas, som man overhovedet har lyst til. Fordi vi har både noget frisk kål, der skal lige i vores wok her til sidst. Vi har også noget ingefær, så vi gør lige sådan her. Jeg lige får lidt af det der. Jeg kan godt lide, at de der råvarer, vi bruger i vores ret, går igen. Også selvom det måske ikke står i opskriften, og der er nogen, der siger og tænker, hov, det stod der ikke. Prøv nu at filme magien, og så siger det skal I. Prøv at se her, så får den lige lidt det her fint snittet kål til allersidst, ikke? Som også sker, så vender vi simpelthen sådan her. Og så sidder I derude og tænker, hov, han har glemt æggene, men jeg skal jo lige have min gode ven med derover, og den er lige... Jeg er i gang med ægget, den er præcis. Som vi er siger, det er faktisk ikke til at vide, hvad man ikke skal. Du er så sjov. Jeg skriver Skal du for selv lille have lov træ. at skære den, eller skal jeg Nej, det må du gerne. skære den for her? Du må gerne skære for. Så får du kniven. Så kan man jo bare, lidt ligesom man gjorde med kål i virkeligheden, så bare lige rulle den, og så bare lige skære den fint, ikke? Man kunne jo også bare have taget sin paletkniv, og så bare snørre den over. Men det gør vi ikke, Christian. Nej, det skal være elegant. Lige præcis. Små, fine, ikke? Og det er jo altså den her æggepandekage, som man jo også kunne bruge i morgen, når man nu skal lave rester. Det er jo meget populært, at man bruger sine rester, eller det er jo vigtigt, at man gør det. Så laver man en æggepandekage, bruger resten af sin kål op i, og så op med måske også resterne af kyllingen. Sådan der. Og jeg vender lige en gang her, Claus. Det er så godt. Og prøv at se, hvordan de har skiftet farve, de her blåbær. De er meget, meget smukke. Ja, det er helt vildt godt der. Jeg tror, vi er ved at være klar til at anrette. Ja, men så vil jeg da lige speede op her til sidst. Jeg tænker om den her ret her, den er meget den giver mig meget inspiration. Det er noget nyt, og det kan jeg godt lide, at man lærer noget nyt. Så er vi kommet her til, hvor vi skal til at anrette det her lækre og dejlige mad. Og hvad er det, vi egentlig har lavet? Ja, det kan jeg godt fortælle jer. Vi har lavet en kyllingevok med masser af sprød kål, gulerødder og porre, ingefær og en smule chili. Så har vi lavet en fantastisk mangosalat med rødløg og koriander og mynte i. Og er der også mere? Ja, der er også lidt rosiner, vi har lige puttet i. Og så har vi her til allersidst en ordentlig skål perlebyg med blåbær og lidt, en Christian Bitz æggepandekage, som er væltet i stykker her. Det her, det er vanvittigt lækkert. Sådan der. Ja, så står han og siger, at det er vanvittigt lækkert, og det er jo fordi, at vi bliver så begejstret for vores egen mad, indimellem, ikke? Ja, det ser godt ud, det der, Claus. Altså, det er jo sådan en ret her, jeg godt kunne tænke mig. Halleluja, hvor det godt, ikke? Lige om lidt af færgen i havn. Sådan der. Så skal du se, hvad jeg smager den her, Michel. Den er til dig. Sådan der. Og hvis du også har fået lyst til at lave den her ret derhjemme, så kan du gå ind på madtv2.dk og sætte den her. Og finde opskriften, og så kan du egentlig bare lave fuldstændig det samme. Michelle, har du ikke lyst til at smage på sagerne? Jo. Det lyder dejligt.
Og den her ret, den startede altså, hvad gav jeg den? 2 gulerødder, Michelle. Det var jo ikke lige den sundeste ret med det her creme fraiche med holiday dip, og der var lidt icebergsalat og nogle frugter og sådan nogle ting. Vi har prøvet at gøre den en del sundere med at lave den her wokret, hvor vi har kål, og der er løg, og der er rigtig mange gode, sunde ting i den. Du må bare smage. Og så er der også den her salat her med perlebyg og æg og blåbær, altså også en rigtig sundhedsbandit. Så jeg tror egentlig gerne, jeg vil råbe helst med at sige, med de her ændringer, vi har lavet, så har vi fået mange flere grøntsager med ind, og vi har fået også en ret, der mætter markant bedre, så det sniger sig op på 4 gulerødder. Og Michelle? Så er vi så begge to i kor. Du skylder en kasse bajer, er det ikke, som man gør? Jo. Du slår hinanden, du skylder. Hvad synes du om det? Det der wok, det smager i hvert fald rigtig, rigtig godt. Godt. Jeg mangler måske lidt i mangosalaten, som jeg har. Noget dressing. Ja, når du vil gerne have dit holddip. Men jeg synes faktisk, det er fedt med løgn. Grunden til, at vi ikke har så meget smag på mango med løg og de der mynte, det er jo, at de skal spille med wokken, ikke? Ja. Har I lyst til at smage herovre? I kan komme herover, og der står lidt en gaffel her. Sådan der. Værsgo. Sådan der. Ja, mens Christian han står og deler nogle fantastiske, dejlige smagsprøver ud hernede i vores lille butik, så er der jo kommet til det tidspunkt, hvor vi skal til at sige farvel for i dag. Ja, for vi kan jo omdanne en klassisk ret med iceberg og endda holiday dip til noget, som var en del sundere. Og lur mig, Claus, om ikke vi gør det hele igen i morgen kl. 17.20. Det tror jeg, så er der kun at sige tak, fordi du kom med, og god appetit. Det er en anderledes måde at bruge, eller lave wok på, end når man bruger grøntsagsposer med til det for eksempel. Jeg kunne rigtig godt lide salaten. Løgn pizzede den rigtig fint op, synes jeg, og chili gav også lige skub. Men selve kyllingeretten smagte også dejligt. Mangoen er jeg vild med. Og så det der, hvad var det hed, perlebyg, det har jeg heller ikke smagt før. Det smagte faktisk også rigtig godt. Perlebyggen, den synes jeg var rigtig god med det der æg der. Det synes jeg ikke er noget, man er vant til derhjemme, så det er jeg meget overrasket over. Jamen, jeg synes, det var rigtig godt, og det var hurtigt, det er nemt, og det er dejligt, og ligesom det skal være. Saftigt kød. Det var fint. Det er noget, vi kan lave hurtigt derhjemme.